har allerede nogle ting, jeg har lyst til at lave om i dækket, men det er bare sådan, fuck. Og det lykkedes mig at få lavet alle de ting, jeg skulle nå i dag. Det var også dejligt. Okay. Så nu skal der bare slappes af. Dejligt. Og jeg var på arbejde i går og i forgårs, og så nu er jeg ferie her de her 3 dage, ikke? Lækkert. Ja, det er dejligt. Men altså, vi skal heller ikke noget andet, end vi har sådan lige, du ved, nogle af de der hængepartier, man har hjemme med, burde lige gøre det, vi burde lige gøre det, ikke? Ja. Men lækkert. Fordi også heroppe i Nordjylland, vi har jo først vinterferie næste uge. Okay, ja. Så. Er der faktisk, jeg synes, du kommer op, altså ind mod København, altså jeg ved, har kollegaer Bagsvær og Bredslund og sådan noget, de har også i uge 8. Okay. Jeg kan huske, dengang der var lille barn, hvad kalder man det? Ja, dengang da jeg var et barn, så havde jeg det. Jeg fucking hader det. At nu, så er der jo alle mulige vinterferie, eller ja, er det vinterferie det her? Ja. Ja, der er der alle mulige film i vinterferien, og der er børnetv om dagen og ting og sager. Og jeg gik jo i skole. Og i næste uge, hvor jeg har vinterferie, så er alle vinterferiefilmene væk, fordi det var jo sidste uge, ifølge alle de store tv-selskaber. Og det er bare midten på toppen. Ja, det gør vi også bare. Ja. Ikke? Og det synes jeg, det har altid været så trælst. Og man kan sige, at den dag i dag, hvor alt jo er stream, så har det jo ikke nogen betydning. Man kan jo se, hvad man vil. Men dengang, hvor det var faktisk, at man fulgte en tv-kanal, og du kunne ikke se andet, end hvad der var i tv, jo. Så var det simpelthen så irriterende, at alle de der vinterferiefilm, de kom den her uge. Så. Nå, skal vi gøre en terning? Hvad kunne du tænke dig, Peter? Jeg vil gerne have ulige. Mm-hmm. Det bliver lige. Så får du lov til at starte. Det er dejligt. Skal jeg prøve? Skal jeg ikke prøve? Jeg ved det simpelthen ikke. Jamen, jeg prøver at holde. Jeg holder også. Så bare finde ud af, hvordan jeg skal spille den her. Ved du hvad? Jeg smider sådan en der. Og siger tur. Nå, okay. Jamen, så er det en fin nok hånd, jeg havde. Jeg har en 0-landshånd. Okay. Så gætter jeg på, at jeg henter en strip mine og kaster det. Ja. Og så siger jeg jo. Yes. Bare lige så vi enige, så er de library to det. Hvad siger du? Nå ja, du har lagt den. Yes. Ja. Sådan der. Og så tager vi draw. Sådan der. Jo. Og en record. Ja da. 1, 2, 3, 4. Power 10 kort. Sweet.
Så bliver det tur, Simon. Yes. Og jeg bruger på løven. Mm-hmm. Jo. Jeg siger... Jo, tur. Så siger jeg tur. Mm-hmm. Hvor mange kort har du, Simon? 5. Hvad tror du? Ja, det virker som et godt valg. Det var godt, jeg ikke ventede på den, der lå i bunden. Ja. Jeg synes godt, du kunne have ventet på den. Det er okay. Ja. Sort. 3, 4, 5. Mind twist. Smukt. Ja, og 3 kort til at gå. En hvid mand. Ja. Og siger gå. Tur. Ja, gå. Får ikke lige helt det, jeg gerne vil. Det er jeg sådan set lidt glad for. Ja. Her det der. Så jeg siger gå. Go. Og go. Velvarstående. Go. Mm-hmm. Ingen. Ja, den er i orden. Mm-hmm. Og så siger jeg go. Du har noget hvidt mana, ikke? Jeg er vidt mander på bordet, jo. Ja, så prøver jeg svært. Mm. Der er 4. Ja. Tag den der i stedet for. Eller nej, du har ikke rød. Jeg gør sådan der. Siger gå. Ja. I tilfælde af, at du kaster en svær, så kan de pumpe den for en. Ja, lige præcis. Jeg tænker mig om her. Han er jo stor led, satan, ham der. Ja, det må man sige. Ja. Han slår sig gerne med engle dagen lang. Bare ikke 2 gange. Det jeg tænker, det er... Om jeg skulle... Disenchant din røde moks.
respons, så pumper jeg den. Mm. Og right, guys? Ja, det var i orden. Og siger tur. Utættet ud. Kommer over for 7. Ja. Det bliver det altså. Og siger go. Yes. Sådan en der. Timer. God idé. Var den lov? Ja, ja. Guardian Beast. Ja. Og en Spectral Clerk. På Guardian Beast. Og en Guardian Beast, yes. Så jeg kan ikke target den i øjeblikket, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Det er Og så siger jeg tur. Jamen, jeg kommer over for 5. Mm. Prøver en kæresorb. Ja. Og siger go. Mm. Det er nok lidt sent det her. De to. Tapper den der. Den der. Og ligger 2 i bønnen. Nej, ja, så har jeg 2, jeg kan hente for. Okay? Den der, ja, den der, jeg kan bruge. Ja, så den der fra kasten, den er jo 0 værd. Så kan jeg tabe den, det er 1. Sådan der, 2, ikke? Så kan jeg hente noget for 2. Okay? Yes, det er vi enige om. Så fra library. Ja, det var lige godt satans. Godt. Hvis jeg aktiverer den, Simon, så kan du nå at aktivere din også, ikke? Jo. Ja. Men
Det vil jeg gøre. Aktiver den. Og hvad har jeg lyst til at gøre her? Det ved jeg fandme ikke. Jeg skal selvfølgelig aktivere min også jo. Det kan jo ikke være anderledes. Så jeg aktiverer min. Ja, nu spørger jeg lidt dumt, ikke? Stil alle de dumme spørgsmål, du har lyst til. Ja. Hvis jeg nu havde en disenchant, Så er det så nu, ville du skulle fyre den af. bruge den, ikke? Hvad siger du? Ja, så skulle du fyre den af nu. Ja. Det er simpelthen sådan, at det er der ikke mange, der bruger den. Jeg siger egentlig, tab en mana, tab en Chaos Orb. Ja. Og det er det, jeg skal betale for at få den til at fungere. Der er ikke særlig mange, der taber deres Chaos Orb, fordi det er lidt underforstået. Så nu ryger der en effekt fra Chaos Orben på stacken. Ja. Det vil sige, at så kan du vælge at gøre, hvad du vil. Og hvis du så nu disenchanter min, så er den jo tabet. Det vil sige, så kan jeg jo ikke bare tabe den igen. Ja. Godt. Det vil sige, ja, så ryger den. Ja, men du har ikke et hvidt land. Du havde en Mox og en Det havde Underground jeg Sea. ikke. Det har du fuldstændig ret i, Simon. Ja. Sådan der. Er vi enige? Ja, det var de to, du tabede for at tabe. Ja, men det kan jeg jo så ikke gøre. Det var lige hurtigt nok, sorry. Men der er også langt. Ja, den her. Ja. Så. Men ja, Transmuten koster 2 blå dybest set, så du havde egentlig tabet forkert til at starte med. Det har jeg så ikke lige lagt mærke til. Ja. Sådan der. Okay? Ja. Og så kan du disenchant. Så kan jeg disenchant. Sorry, det bliver rigtig fint på kamera her. Nå. Og det vil sige, hvis jeg prøver at gå efter din Chaos Orb, så har du stadig en, du kan bruge efterfølgende. Ikke? Så det giver jo ikke mening. Nej, du har lige disenchantet min, har du ikke det? Jo, men det jo, så hvis vi sagde, at jeg brugte den der i stedet for, ikke? Okay. Ja. Så disenchanter jeg sådan der. Det er rigtig roligt. Tak for hjælpen, Simon. Ja. Godt, og den var aktiveret. Så vil jeg gerne gå efter din Mit untapped land? Okay. Nej, din flyver. Okay, så. Så ser jeg ramme. Det kan du da. Så har jeg rimelig svært ved at komme hjem i mål, synes jeg. Sådan der, og så siger jeg tur. Yes. Jeg skulle selvfølgelig angribe med min løb. Og jeg kan ikke target dit Guardian Beast, fordi at den har Spectral Cloak på, ikke? Jo. Hey. Og du har ikke rød mana, nej. Det har jeg heller ikke. Hey. Det... Go. Go. Hvor ligger min mana derovre? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg kommer til at lægge den over der. Ja. Vi er enige om, der har ikke været noget, der kunne fjerne mana. I hvert fald ikke sådan lige for nyligt. Nej. Nå, men jeg tænker at aktivere den der. Og så går jeg efter din ene fabrik. Ja. Nå ja, jeg skal selvfølgelig lave den om til et dyr og så tab. Nej, det skal jeg ikke, fordi det vidste jeg sådan set ikke, at du gik efter. Så nej, det kan jeg ikke. Fordi så gik du selvfølgelig bare efter den, jeg havde lavet om. Ja, så skal vi tage om. Så har du stadig den derovre. Ved du hvad, vi lægger land, og så siger jeg tur.
Der kan jeg lige så godt skyde din løve. Mm. Så har jeg hvidt land og siger go. Den ser ud til at tabe den her rimelig hårdt, Christina. Tapper. Ja. Aktiverer. Og efter din fabrik. Ja. Ej. Yes. Okay. Det så man ikke rigtigt. Så gør jeg En serie. Den der. Ja. Yes. Og den har jo Summoning Signature nu, så den kan jeg jo ikke bruge med at tabe nu. Det siger jeg... Jo, du kan tabe den. Den er jo ikke dyr selvfølgelig. Ja, det siger jeg tur. Men det er dumt at tabe noget i slutningen af din tur, fordi jeg on-tapper det jo bare. Så ja. Og så egentlig er det rigtigt tænkt. I dit opkeep, nu har du taget. Ja. Så vil jeg gerne, kan du at tabe dit fabrik? Ja da. Det var et land, jeg fik så. Go. Mm. Aktiver. Ja. Man går efter dit røde land. Jeg går ud fra, at den gik en hel omgang, men jeg lader ikke lige mærke til det. Tror jeg, men ellers som jeg er ikke så god til det, så må vi lige se, om der er nogen, der skriver noget på streamen, hvis der er. Ja, det tror jeg, det er okay. Så siger jeg tur. Så i upkeep, jeg vil gerne tabe din fabrik. Yes. Men nu trækker jeg alle de der lande, jeg ikke trak der i starten, så det er jo okay. Og så siger jeg go. Tapper. Gerne gå efter din fabrik, for nu er du ikke noget rødt land. Ja. Den kan lave rød. Nej, det er ikke. For pokker der også. Det kan den da. Featherstone. Tur. Upkeep. Tapper din fabrik. Den trækker rød land som en fucking champ. Ja. Go. Aktiver kaosår. Ja. Rødt land. Og løv. Yes. Tur. Ja. Untap. Upkeep. Upkeep. Tapper din fabrik. Featherstone. Go. Ja. Aktiver. Ja. Går efter din Featherstone. Ja. Angriber med min løve. Tur.
tab og keep. Ja, så vil jeg gerne tabe din fabrik. Jeg vil gerne tage din løve. Den vil jeg gerne counter. Yes. Go. Mm-hmm. Mm-hmm. Så vil jeg gerne aktivere. Så vil jeg gerne gå efter din fabrik. Så vil jeg gerne angribe med min løve. Ja. Tur. Så i upkeep, så vil jeg gerne tabe din, nu skal jeg tænke, det er hvidblå, ikke? Du har. Ja. Og så tur. Eller det er jo din tur, sorry. Go. Mm-hmm. Aktiver. Ja. Så vil jeg gerne gå efter dit, skal jeg tænke på, ja, dit blå-sorte land, tror jeg. Ja. Og jeg vil gerne angribe med min løve. Ja. Så upkeep, eller tur. Ja. Og upkeep, så vil jeg gerne tabe et af dine blå-hvide lande. Ja. Altså, ja. Så prøver jeg en solring. Ja. Og siger go. Aktiver. Ja. Hvidt blå land. Ja. Og angriber med min løve. Ja. Så vil jeg gerne lægge en løve mere. Ja. Og siger tur. Yes. Og i upkeep vil jeg gerne tabe dit blå land. Blå-hvid land. Og så siger jeg go. Mm-hmm. Aktivere. Så vil jeg gerne gå efter din city, hvad hedder det? Din city? Brass. Yes. Yes. Og så vil jeg gerne angribe med begge løver. Og siger tur. Og så i upkeep, der vil jeg gerne tabe dit hvide-blå land. Rik. Go. Gerne aktivere. Ja. Gerne gå efter din fabrik. Ja. Så vil jeg gerne angribe med begge mine løver. Ja. Og så siger jeg tur. Og så i upkeep, så vil jeg gerne tabe dit blå-hvide land. Så er jeg død. Spændende. Ja. Og tak for hjælpen med, da du havde kaosorben med. Det var lige lidt mere, end jeg... Ja. Vi tager en stille og roligt. Det er lidt en læringsproces for os alle sammen, det her med at spille Magic. Ej, der er nogle af jer, der er lidt gavet, så det er godt, at du kan få hjælp af jer. Ja. Jo, som sagt, vi tager en stille og roligt. Se.
Så er der en. Ja, du fører 1-0. Mhm. Shit. Og så får du lov at starte. Det vil jeg møg gerne. Jeg prøver at holde. Ja, hvad er gang klog? Ved du hvad, jeg prøver? Yes. Solring. Go. Mm-hmm. Tundra. Go. Sådan en der. Go. Ingen løber. Ikke endnu. Det er jeg glad for. Og så er den trælse selvfølgelig, at hvis jeg lægger den her. Mm. Men, Og så, der kan jeg altså disenchante. ja. Og så siger jeg go. Mm. Og go. Og så jeg almindelig counterspells for dig. Det ved jeg faktisk ikke engang. Det
finder vi det ud. Mhm. Mhm. Og siger go. Ja. En der. Ja. Go. Fem. Mhm. Og hvis jeg løber ind i en balance nu, så Ja. bliver jeg ked af det. Okay. Go. Ja. Mhm. Malik. Ja. Skal jeg tænke mig om. Det er svært den her. To ting jeg gerne vil, men jeg kan ikke beslutte mig til hvad der er hvad. Ja, det er den her. Ja. Så lægger jeg en mixdom. Mixstone. Mm-hmm. Oh yeah. Og så siger jeg 2. Og så upkeep vil jeg gerne tabe den ene drag. Mm-hmm. Jeg tænker lidt, jeg skal Divine Offering den Mixstone. Ja, det kan jeg faktisk godt forstå. Og Seago. Nej, det kan jeg ikke, sorry. Jeg troede lige, jeg havde noget andet. Koster Mixstone 1 eller 2? Den koster 1. 1, så får jeg kun 1. Brainkaiser på 3. Ja da. Mm. Og siger 2. Og så i upkeep, så vil jeg gerne tabe den ene af dine drag. Yes. Den vil jeg gerne angribe. Ja, så er 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det er 10. 10. Så tager jeg 2 skade til. Og siger go. Mm-hmm. Ja. Så siger vi sådan. Ja.
Recall. 2. Og de 2 der. Og den får jeg derop. Der er de 2. Jeg tager, Meekstone og Demonic Tutor op. Og så skal de ned og ligge her. Det er 2 lande. Yes. Og så smider jeg en Meekstone. Ja, den er i orden. Og stiger 2. Fireball bare. Ja. Yes. Så er det 1-1. Jamen, så får vi jo et tredje spil. Det er jeg faktisk lidt glad for, i og med det var dig, der vandt det første. Det er bare midten på toppen. Ja. Så får jeg så til gengæld lov at begynde. Den vil jeg gerne holde. Gerne muligt, ja. Ja. Begin gas. Siger vi sådan en der. Sådan en der. Sådan en der. Ja. Så er din kort. Jeg tænker, at vi tager de 2 tættest på stakken. De 2, ja. Det var ikke dårligt. Og så bliver det 2. Heldigvis havde jeg et land mere. Du havde mere, ja. Jo. Du har blå, sort. Guardian Beast. Ja da. 2.
Battlemaster. Ja, den er jo. Og siger go. Go. Demonic Tutor. Desværre go. Ja, så. Mhm. Ja. Jeg kan ikke nå at aktivere den, enten det er derinde. Den ligger på stakken. Og ikke kommet spil endnu. Nej. Så siger jeg 2. Yes. Jeg ødelægger en tundra. Mhm. Og kaste bis. Ej. Den var nasty, den der, Simon. Yes. Ja. Og så siger jeg go. Mhm. Ej. Ja. Jeg siger go. Ja, det er et gammelt original Rush Alter, som han har lavet til mig, da jeg var i USA. Jeg mødte ham i Boulder, Colorado, så det var lidt sjovt. Jeg siger go. Mhm. Go. Go. Løve. Ja, den er okay. Ja, han ryger jo alligevel. Det var lidt dumt. Nå, ud med det. Tur. Og så siger jeg go. Mm. Go. Så siger jeg go. Mm. Gerne disenchant din abyss. Og så siger jeg tur. Stone Rain en tundra. Ja. Siger go. Ingen. Ej, du har den. Jeg svær den. Ja, okay. Tur. Prøver en på. En bog. Ja. Siger go.
Det var ikke lige det, jeg ville bruge den på, vel? Men, Ja. så siger jeg gå. Det er på. Så siger jeg go. Mm. Så vil jeg gerne angribe med min løve. Min fabrik om til et dyr. Ja, der tænker jeg mig godt. Ja, det er fint. Tab. Ja, ved du hvad? Jo, nu har jeg gjort det. Tur. Det spiller ikke så godt lige nu til mig. Det lyder da ikke så godt. Nej. Så har jeg 4 kort på hånden og siger go. Tur. Prøv at trække kort inden det mig. Go. Tre kort. Hvor mange kort er du på hånden? 2. 2. Jeg skal prøve at counter. Så vil jeg gerne counter din counter. Med sådan en counter, det er da unfair. Men den jeg gerne prøve at counter også. Ja. Jeg havde ikke en mere. Det er jeg glad for. Men så det bliver det der. Prøv at tage en ekstra tur. Ja. Tager en ekstra tur. Med 4 kort. Lægger et land. Hvad siger du? Jeg angriber med fabrikken for 2. Yes. Sådan der. Og siger go. Ingen. Ja, den. Jeg skal selvfølgelig lige prøve at trække kort respons. Ja. Yes, den er jo. Super. Og så siger jeg tur. Kommer der en... Ja, jeg tænkte det nok. For hvor meget? Bare for det hele. 1, 2, 3, 4. Så 4 på den der. Ja. Ja. Mm-hmm. Så siger jeg go. 3 kort på. Hvad hedder det? Timer? Viser din lotus så. Mm-hmm. Og så får du lov. Så.
Den så der. Ja, okay så. Mm. Jamen, så siger jeg go. Brainkaiser, du har 5 kort. Og 3 kort. Mm. Jamen, det er jo. Ja, og tur. Det for 2. Mm. Go. Ja. Mm. Mm. Ja. Ice manipulator. Mm. Den er jeg. Yes, og så siger jeg tur. Så i upkeep, så vil jeg gerne tabe en af dine brass. Undskyld. Er jeg for hurtig? Ja. Ja, nok når jeg har en untappet på. Jeg prøver at tage din Icy. Yes. Og 4 liv. Og så prøver jeg at tage et kort. Men Ja. Jeg har taget en skab. Kommer op på 4 kort. Det er den der. Mm. 3. Jeg prøver at angribe for 2. Ja. Det er ganske ekstra enig. Mm. Så det bliver for en mere? Ja. Yes. Så prøver jeg en Shiva. Ja. Og siger gå. Der gør det stærkt nu. Solring. Og gå. 2 kort. Ja. Så kommer de her 3 år. Ja. Så det er 9. 5, Eller 6, 7, 8, 9. 10. Ja. Så siger vi, den er 6. Og så kan den på 2. Og så siger jeg gå. Så, må se om jeg kan trække noget. Det kan jeg ikke. Det var det, Simon. Overland. Vold på ingen. Nice. Ja. Ja. Den er ond, den der drage der. Ja, den er stor, når den først kommer i spil. Det må man sige. Så... Ja. Men sjove spil, ja. Ja, det ene spil, der blev godt nok bare ødelagt, det gjorde.
Jeg havde bare tabt i mange runder. Jeg ville Ja. bare ikke give op, fordi det var på stream. Lige præcis. Og jeg synes, at det sidste, jeg mistede koncentration, der lavede virkelig mange dumme fejl, men sådan er det. Ja. Ej, jeg tog, Meekstone og forskel på den. Ja, fedt. Og så, ja. Så jeg har prøvet at lege lidt med det dæk der, ikke? Så Ja. ud fra Chaos Orb Og Guardian Beast, og Guardian Beast, ikke? Og så det er netop en fed kombo. den der, ikke? Og ja. Det er faktisk, nu peger jeg på skærmen, det nytter jo selvfølgelig ikke noget. Det er faktisk mit yndlingsbillede. Jeg synes, det er så flot det billede. Ja. Det er rigtigt. Det er smukt. Ja. Altså, så jeg leger lidt med den der kombi jo med ja, så hvad hedder den der til at beskytte, som den gjorde i første, ikke? Jo. Så den der til at hive op, og nu har vi den der også til at hive. Ja. Ja. Så det er lidt den kombi, jeg har prøvet at køre i den her omgang. Ja. Så. Ja. 2-1, Simon. Hvordan ligger du så i puljen? Det er min anden kamp, så nu er jeg 1-1, så ikke godt, det er heller ikke dårligt, så det er okay. Det er fint. Ja. Lad os se. Hvis jeg gør sådan her, siger Tron, pulje 7, Christina og Simon, det var så 1. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er fordi, jeg ikke er logget ind. Pulje 7, Christina 1, Simon 2. Hey! Så langt, så godt. Jamen, ja. Ja, men så er det bare tak for den gang, Simon. Det var hyggeligt, som så vanligt. Altid godt. Der er ikke noget der. Så må du have nogle god rest af ugen. Så. Jo, tak Simon. Ikke? Vi snakkes. Det gør vi. Hej. And that means I'm gonna say goodbye. Yeah, I should have done the stream in English, but that's the way it is. I can see most of the people in the chat are Danish. Maybe it's because only Danish people are chatting because we're talking Danish, but yeah, I need to remember sometimes. Yeah, but thank you for watching, and yeah, great time. Very fun to play against this sort of deck. And luckily I won. As she said, she made some play mistakes, and I think that was in my favor at least. So, yeah. But thank you for watching, and have a nice day. Bye-bye.